plantning af tomatplanter i kavalerkasse. Det er den 9. april. Det kan være en fordel at bruge en plastikindsats, når man har en ældre kavalerkasse. Jeg gør det mere på grund af, at der er nogle utætheder i flamingoen. Så er det der problem igen. Hvor fanden er nu kniven henne? Den plejer normalt altid at ligge i højre lommen. Kunne man så ikke også lige have skiftet blad på den, så den var lidt skarp? Og det der sløveapparat, jeg har fået fat i der, det er sgu da noget sjusk. Der er 3 kanaler i sådan en kapillærkasse. Men nu har jeg kun tænkt mig, at jeg skal have 2 kanaler i. Så derfor laver jeg kun 2 huller til kapillærkassen. Og så drejer det sig om at få puttet al spagnummen ned i de der sådan kanaler, der er i kapillærkassen. Mere så planten kan få fat i noget vand. Også den hiver vandet op af det, og rødderne kommer derned. Så drejer det sig om at få blandet hele posen med vand, så det der spagnum er gennemblødet. Også så fyldte kassen op lidt senere der. Og jeg tog lige af hjørnet, så det er lidt nemmere at putte vand i kapillærkassen.
Det er altid noget sats at plante tomater i foråret her. Husk at abonnere på kanalen. Tak for at I så med. Har kun en tåbe frygter ikke haven. Farvel, og vi ses på næste video. Hvornår, ved jeg ikke.